Min far købte for godt 10 år siden en Detesto-bil, som Al Capone brugte som privatbil. Han gav 80.000 kroner for den og solgte den for 200.000 til en tysker, som fandt dokumentation for, at det var Al Capones og blev tilbudt 1,2 millioner D-mark af McDonald's. Sikke en fantastisk historie. Ikke den mest fantastiske historie, hvis du spørger vores dommerjury, som består af primært mig. Det er nemlig Mikkel Una, som har sendt os en sms, og Mikkel er med os på telefon lige nu. Hej Mikkel. Hej Carsten. Her må jeg læse din sms op, for jeg synes, den er så smuk. Det må du meget gerne. Hej i studiet. Jeg har købt Anker Jørgensens hornbriller. De står på mit skrivebord. Jeg fik dem for den spæde sum af 235 kroner. Venlig hilsen Mikkel. Hvordan snublede du over hans hornbriller? Jeg var på en auktion med mit arbejde i Lyngby, hvor de her hornbriller så kom op, og jeg tænker, dem må jeg sgu næsten have fat i. Er du Anker Jørgensen fan, eller var det bare noget, der slog dig der? Det var, jeg er faktisk konservativ, men det slog mig. Jeg bliver sgu næsten nødt til at eje dem. Efter alle de fadæser, han lavede i 80'erne og 70'erne, så bliver jeg sgu nødt til at have fat i dem. Og var det den samme mand, der sad og bød dig op? Det ser man jo tit på auktioner, hvor det er 2 fyre eller 2 kvinder, der fighter om den samme ting. Det var det faktisk ikke. Jeg var faktisk ener om budet, og jeg smed bare de første 235 kroner. Ikke så mange, der var interesseret i det. Alright. Det er i hvert fald en god historie, Mikkel, og jeg synes, at du har vundet vores lille liste. Tak fordi du havde lyst til at være med. Det var så lidt. Nu skal vi høre noget musik.